Hej Røde Krog, det er Mette Lisby. Jeg glæder mig til at kigge forbi den 26. oktober med mit show. Fuck, jeg er i 40'erne. Hvem ved, det er du måske også. Du skal ikke være ked af det. Alder er kun et tal. Problemet med den sætning er, at man tænder for sit fjernsyn, kigger på Amalie og tænker, ja, det er IQ også. Men faktisk er jeg gået fra at have det sådan, fuck, jeg er i 40'erne, til at være mere, fuck, jeg er i 40'erne. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Jeg kan sige lige, hvad der passer mig. Og det har jeg tænkt mig. Jeg håber, vi ses.